Læg jer ned! Hvad siger du? Jeg vil gerne takke alle. Alle. Jeg har altid gerne vil underholde folk. Og blive til noget stort. Og jeg har kæmpet og kæmpet. Og følt, at jeg ikke er nået nogen vejen. Men jeg blev ved. Og ved. Og ved. Jeg har lagt timer i det arbejde, jeg har lavet. Og følelser. Man kan ikke sammenligne mig med nogen andre end mig selv. Jeg har aldrig sat et mål for, hvor stor jeg vil blive. Men jeg tror, hvis man kæmper hårdt nok. Men hvor hårdt er hårdt nok? Hårdt nok er der, hvor du er ved at briste. Og føler, du er lige ved at give op. Der har jeg været. Det er hårdt at føle sig tvunget til at lave videoer. Men jeg føler mig bestemt ikke tvunget. Jeg laver det, jeg elsker. Og fylder mit materiale med kærlighed og personlighed. Derfor kender I mig som Slow. Ham, som prøver at hjælpe folk alt det, han kan. Ham, som prøver at få andre frem i lyset og blive til noget stort. Jeg har lavet mange shoutouts til folk, der også underholder mig. Jeg tror ikke på, at shoutout hjælper en skid på længere sigt. Men det vil hjælpe i starten. Det vil give ham eller hende en chance til at kæmpe sig op. Derfor har jeg startet Danske Streamers. Derfor har jeg skabt Some Bros. Et fællesskab uden lige, hvor vi holder sammen og hjælper hinanden. Jeg sætter enormt stor pris på, at I hjælper mig. Uden jer var jeg ikke den, jeg er i dag. Jeg kan ikke hjælpe folk alene. Og mange af jer er sikkert ikke klar over det. Men I har hjulpet andre end mig. I har hjerter af guld. I vil verden det bedste. Og det er jeg slet ikke i tvivl om. Folk kalder mig den danske streamerkonge, DC-kongen og bare kongen. Det varme med alle de ord. Men jeg er ikke andet end en, der bare gerne vil hjælpe folk og underholde folk. Og ikke mindst underholde mig selv med det. I går fik jeg en besked. I den her besked har jeg valgt at holde personen anonym. Hej, The Slow CSS. Mit navn er... Jeg er 17 år gammel og kommer fra... Jeg vil bare fortælle dig, at jeg er kæmpe fan af dig. Virkelig
Det mener jeg sgu. Det arbejde, du sætter i YouTube og Twitch, er fantastisk. Du gør virkelig noget godt for folk. Jeg er utrolig stolt over at være din fan. For du ændrer min hverdag utrolig meget. Jeg ved godt, det kan være svært at tro på og bla bla. Det er sikkert mange, der siger og så videre. Men ærligt, jeg mener hver eneste ord, jeg siger til dig slå. Du er efter min mening kongen af dansk YouTube. Du har ændret min hverdag på den måde, at du har gjort mig glad. Du har gjort mig til den, jeg er i dag. Jeg er heldigvis lige gået ud af folkeskolen, men i folkeskolen blev jeg mobbet hver dag. Tro mig, det var hver evig eneste dag, fordi jeg var anderledes end de andre. Jeg blev mobbet, fordi jeg er en meget følsom dreng. Og det er jeg sgu. Jeg tager tingene utroligt personligt, hvis noget bliver sagt til mig. Det har jeg altid gjort. Jeg blev dagligt tævet, sparket i hovedet og ikke mindst spyttet på. Og det skete hver eneste dag. En dag gik det rigtig slemt for sig. Det var en dag, jeg sad i klassen og vippede på stolen for mig selv. Da en af drengene kommer bagfra og sparker stolen ned under mig, så jeg vælter og slår hovedet ind i væggen. Så det faktisk begynder at bløde. Derefter kommer 5 yderligere drenge, som alle begynder at slå, sparke og spytte på mig. Som du kan se, jeg var meget udsat i folkeskolen. Jeg havde ingen venner overhovedet. Og når jeg siger ingen, så mener jeg ingen. Mobningen startede faktisk allerede i 4. klasse. Og så fortsatte det. Ellers bare alle de år igennem. Og det eneste, som gjorde mig glad i den tid, var at se dine streams og videoer på YouTube. Fra da du startede og til nu, du ændrede mit liv. Så konkret, at du ikke fatter det. Jeg blev lige pludselig en helt anden person. Du har givet mig min selvtillid tilbage i slå. Det kan godt være, du ikke tror på mig. Men det håber jeg i hvert fald, du gør. For mener det her, jeg siger til dig nu. Havde du ikke givet mig min selvtillid tilbage igen, var jeg sgu nok død i dag. Du er en life changer, slå. Grunden til, at jeg skrev så sent til dig, altså i forhold til, hvor meget jeg har set dig, er, at jeg først turer og gør det nu. Håber inderligt svar tilbage. Det vil gøre mig så lykkelig. Mange hilsner. Din absolut største fan. Tusind tak for støtten. Men der er én ting mere. Efter sommer holder jeg fri. Jeg går all in på streaming og YouTube. Jeg går ikke i skole. Jeg gør alt for, at vi kan blive lidt tættere. Som bros. Tusind tak for alle dem, der vælger at follow mig. Subscribe på YouTube. Subscribe på Twitch. Like min Facebook. Tusind tak til alle dem, der viser støtten. Må jeg sige noget før, det er jeres mutter? Værsgo. Helte er Taviana. Jeg er ked af det. Jeg skulle ikke have troet på ham. Nå, nej. Please, ikke gå. Jeg kender jer ikke. Men tak. Jeg finder ud af, hvad der er, han planlægger at prøve at gøre med jeres satchel charges. Peace.
skidegod tale. Vent. Jeg gider sgu ikke bare sidde her og vente på, at verden den bliver totalt ødelagt af en eller anden fucking hacker-nar, altså. Jeg kommer med dig. Ja, også mig. Tak, drenge. Nå, skal vi komme videre? Yep. Har du fået en M16?